Jeg kan sagtens måske. Jamen, det er øjeblik. Jeg går så, jeg går til at sige. Nej. Ja, det kan du også. Det kan vi også om. Vi kigger. Prøv lige at kigge gang. Vi sidder der. Jeg kan huske det. Det kan vi ikke. Vi skulle have haft ørkenens sønner. Jo, desværre mindre. Så vi har fået 16. Vi har fået her. Der har vi fået Mrs. Goethe. Goethe er dejligt dækket, fordi hun har en meget kraftig forbevoksning, som hun meget gerne vil have med. Så har vi Mrs. Michaeline. Det er Holdens. Det er Holdens Nordine. Hun gør det godt. Og lækker. Hun lægger det også. Hun lægger det. Så har vi Oline. Der har vi Oline. Ja, Oline har været med i mange år. Og håber på, at hun kan tjene så mange penge, så hun kan få noget, så det passer til tøj. Så har vi Katrine. Mrs. Katrine. Han er så heldig. Hun er så heldig, at hun har sin person i køb. Hun har simpelthen en, der danser med ham hver aften. En hel time før de går i seng. Og så har vi Jørgine. Hvor er Jørgine henne? Der står det. Jørgine siges der, at når hun har fået sat det hele i bevægelse, så kan der gå omkring 10 minutter, inden så er det ikke det, der går.